det. Jeg tror, jeg vil starte med at udnævne Danmark til verdensmester i catwalks. Hvor der lavede vi verdens længste, og så også verdens smukkeste catwalk på 1,6 km over i havn. I dag der har vi så sammen med Vejle Kommune fået lavet verdens smukkeste. Det synes jeg er imponerende. Vi gør også godt i Danmark. Så vil jeg gerne indlede med at rose Vejle Kommune og Vejle Erhvervsudvikling for et initiativ her, der gør det muligt at få et Fashion 8 modeshow til Vejle. Jeg synes, det er et fantastisk godt initiativ. Vi vil også gerne takke de virksomheder og de personer, der har gjort det muligt at gennemføre shows. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi i Dansk Mode og Tekstil har set frem til dagen i dag, og at vi har virkelig været begejstret for initiativet. Det er sådan set 3 gode grunde til. For det første er det en Fashion 8-aktivitet, og det betyder, at de penge, der kommer ind, de går til velgørenhed via Dansk Røde Kors. Den anden grund, det er, at nogle af branchens virksomheder kan få lov til at vise dele af deres flotte kollektioner, og dermed give tilskuerne mulighed for at se på dansk modetøj. Vi har hele ugen haft verdenspressen, han har sagt, til at være i København sammen med indkøber og få set, hvad dansk mode kan. Og de har står sikkert dog stadigvæk med åbne munde. Nu kan I komme til det i Vejle, og det synes jeg er ganske positivt og egentlig en god måde at afslutte modeugen med Danmark. Den tredje grund, det er selvfølgelig, at vi forventer, med baggrund i den inspiration, vi har fået i showet her i dag, at alle garderober bliver tømt i morgen senest, at tøj bliver lagt i velgørenhedscontainer rundt omkring, og så går vi ud og bestormer samtlige tøjbutikker og køber dansk modetøj. Det glæder vi os meget til, og husk at tage den korte med. Afslutningsvis her skal jeg aflevere en check, og det vil jeg gøre til de 2 Fashion 8-ambassadører. Det er til Grevinde Kat. Dennis Samsø læser det her. Værsgo. Vi har den vendt, og de går så til den. Smukke Vejle. Tusind tak. På Vejles vegne vil jeg også sige, at I fortjener solen i dag. I er store til direktør for Dansk Mode og Tekstil, Preben Mæler Friis, Grevinde Kat, Alexander Blinde, Dennis Samsø og Christian Salen i Indevånd.